Her er den lille prinsesse. Hun bor på et slot sammen med sin mor og far. De leger stadig med klodser og legetøj og skændes og er jaloux. De har selvfølgelig en officer, det er herr general. Herr general har sin hest. Den er sort og hvid og er lavet af træ. Men han tror, den er levende. De har også en stuepige. Hun er enormt selvoptaget. Måske lidt borderline. Det er ikke til at vide. Til at holde styr på dem alle sammen er ham her. Han leger også med legetøj. Er lidt selvoptaget. Underudviklet ligesom alle andre. Det er alt sammen meget godt. Synes jeg ikke? I hvert fald kan vi sige, at din familie plagede rigtig meget af psykisk sygdom. Men hvad gør du så, når din bedste ven bliver syg? Ja, det er spørgsmålet. Han har ikke fået et stempel. Han er ikke totalt syg. Han har ikke skiftet personlighed. Han er stadig bare din ven. Nogle gange vil han være lidt ekstra ked af det måske. Eller han vil blive enormt vred lige pludselig. Men hvis du behandler ham som du plejer, og han får hjælp, vil han langsomt blive rask en dag igen. Derfor det bedste du kan gøre, når din ven bliver psykisk syg, det er at snakke med ham, behandle ham som han er. Og så vil du se, at under behandlingsprocessen, imens han bliver rask, ender I med at blive glad igen. Der er et håb. Håbet for at blive rask.